Hvor skal vi hen i dag? Vi skal til Barcelona. Det var ikke så exciting. Vi skal til Barcelona. Jeg har købt Er den her for stor? I laver ubeskriveligt meget lort. Post. Yay! Det er mit t-shirt. Men vi skal lige mellemlande først, ikke? Fordi det er... Fucking brown mellemland til Spanien. Ej, du skal ikke sige det der. Det må de ikke vide, jo. Vi er rige. Vi er fucking rige. We got the money here. Ej, okay, jeg tror, jeg shut the fuck up. Nu skal vi spise, og så tager vi senere, når vi keder os. Kan du sige farvel? Hej. Hej. What's status? Vi er på vej. Hey venner, vil du filme? Vi er i flyet nu. Vi er flyet nu, det første fly ud af 2. Fordi vi er så broke, at vi mellemlander til Barcelona. Der er nogen, der ikke engang kan komme hver alt det der. Du skal ikke engang se noget. Vi er rige. Vi er fucking rige, altså. Altså, vi er også. Det er virkelig godt kamera, det her. Ja. Gode vinkler. Yeah. Bye, bitches. Kyssen. Farvel. Ses i en ny lufthavn. Det er altså lukket. Okay, hvor er vi nu? Nu er vi i München. Er det ikke München? Jeg ved det ikke. Jeg har allerede glemt, hvor vi er. Jeg ved ikke engang, hvor det er. Astrid, ved du? Nå, okay. Og nu skal vi tage vores nogle 2 fly til Barcelona. Wow. Hvorfor ligger det så fucking langt væk? Jeg er i chok. Det er en billig anden selv i det. Jeg er i chok. Hvad er din rating indtil videre? Hvad er turen? 1 ud af 10? Det var meget godt, for vi fik gratis vand og gratis chokolade. Hvad? Hvad? What the fuck? What the fuck? Hvorfor er der et tog dernede? Så er det jo fordi, det er en mega stor lufthavn, det her. Jeg er i chok. Ja, altså bliver stressed. Hvad er din stressniveau på 1 til 10? Hvad er det galt? Lige nu på 7. 7. Men jeg føler, at lige om lidt sådan på 10. Jamen det er på 10, okay. Men jeg har sgu da aldrig oplevet det her. Sådan, jo, vores metro den går ind i lufthavnen, men den går ikke fra lufthavnen til lufthavnen. Sådan metroen i København. Den går ind i lufthavnen også, men den går ikke. Det er ikke sådan her. Nu er vi i metroen, og der er virkelig mange mennesker i gang. Guys, status er, at der er lidt beef i vennegruppen. Ja, alle ved ikke at tage med mere. Vi er lidt stressede, fordi at vi er bange for vores fly. Det er sådan flyver. Overhovedet ikke stresset. Jeg er lidt forvirret. Ja, nu er jeg helt afslappet. Ja. Okay, Astrid fortæller status. Nej, sådan lidt ud. Status er, at flyet var overbooket. Så ja, men vi kom på. Men vi kom heldigvis på, så vi sidder i flyveren af mig. Men vi er lidt forsinket, men det er okay. Ja, vi har ventet 5 minutter ekstra, end vi skulle. Ja, det her kamera gør ikke noget godt for det. Og kun alt. Det var meningen, vi ville være i Barcelona kl. 11.05. Nu er vi der først kl. 12.ish. Så det går nok. Det er måske okay. Men så er vi tættere på, hvornår vi skal gå ind på vores hotel. Ja, det er fint check-in. Det er måske okay, men det er pisse meget, når det er solsvej, så man bare skulle stå og vente, ikke? Men fordi vi kaldte os op, og så skulle vi stå der og vente i sådan fucking en halv time. Men vi lukker nogle af de første flyet på lidt 5 år. Det er faktisk det første. Ja, ikke? Det var fordi vi skubbede os igennem den. Ja. Vi gjorde sådan Okay, vi har taget igennem flyveturen, hvis det skal noget spændende. Eller hvis Astrid hun falder i søvn og ligger noget på gulvet. Eller hvis Alma hun banker hovedet ind i den der ting, og så flyver hun ud af det. Lad mig. Ja, vi ses. Hej. Hej. Hvad skal du? Hej. Jeg spørger med sovemaske. Wow. Vi er kommet frem, og vi sidder i bussen på vej mod vores hotel. Og nu skal vi så her i 40 minutter. Som om vi ikke har rejst nok. Vi har rejst 8 timer, og vi søges bare til Barcelona, så slap du af med os. Ja. Så det var godt. Og hvordan har du det? Færdigt. Ja. Nu har det ikke så godt. sgu ikke så godt, men vi håber på, at det bliver bedre. Ja. Vi lige se. Wow. Jeg har aldrig været en bus, der er så varm. Vi har sovet af, og kun 14 grader. Ja. Bye, bitches. Guys, det er vores room. 204. Yes, sir. Seriously fucking godt. Det er måske lidt nogle sjove farver, men det er lidt charmerende, synes vi. Ja, jeg synes det er fucking charmerende. Ja. Jeg kan vel lide det. Ja, vi har lige noget tankmål. Gå ind og sæt et kort i. Vi kan ikke se et skid. Ej, hvorfor er det så mørkt? Ej, det er hyggeligt. Ej, det er faktisk cute. Se. Nej, det var skæve. En togbag og en slikkepind. Ej, jeg synes det er røvhyggeligt. Altså, der er ikke noget vindue her. Er det fucking... Ej, det er livet til gade. Lige normalt.
Så, this is the room. Please sige, det er et køleskab, så jeg mad ind. Jeg putter lige deres rester ind. Vi er så nære, at vi gemmer det her, de slumne rester. Det er skide godt, og lige om lidt så går vi ud i byen, og vi tager bloggen med. Vi skal i Zara og Sephora. Ja! Ej, det er virkelig Ej, godt her. til lav TikTok-agtigt Oh nu. my god, Jeg filmer dig. Godnat, Astrid. Vi er ude af fokus. Sådan der. Ja, hvor skal du sove? Fordi at jeg var lucky ved at brække mig i flyet. Og jeg havde vildt meget mobil. Og så kunne jeg ikke sove i nat. Jeg sov lucky ved flyet ret meget. Sove, så hun kan blive frisk til senere, hvor vi skal ud og hygge og spise. Yes, Godnat. Hvad skal du have? Jeg får ham en brune. Hvad fik du købt? En bronzer, en blush og en concealer. Hvad der? Girl, what? Ej, jeg er i chok. Ej, seriøst, det betyder det noget. Spasser. Ej, det var ikke så også. Hvad var det? Hun kiggede jo ikke engang på os. Jo, hun gjorde, hun kiggede Nej, hun direkte på os. Jeg skal med kamera hele vejen heroppe. For Det er derfor, du skal have tid. Jeg skal have bloggerhold. Hvor skulle vi hen? Sig Zara, du er herovre, var det? Okay, det ved jeg ikke. Jo, det er det. Okay, vi ser jer, når vi er ved Zara. Vent, siger I Zara, eller siger I Zara? Zara. Du har hele tiden sagt Zara på den her tur. Normalt Zara. Jeg plejer at sige Zara. Har jeg sagt Zara? Ja, hele tiden. Sig Zara. Okay, vi opdaterer lige senere. Hej. Alright guys, jeg prøver den her. Så skal vi se, om den er flot. Alma, er den her for stor? Eller skal den være en mindre? Skal den ikke være sådan her? Ja, det ved jeg ikke. Skal den ikke? Hvis det var mindre, så er det jo også for mindre arme. Ja, okay, Loki, skal jeg købe den? Okay, jeg synes faktisk, den er ret fed, så den er meget basic, men jeg kan godt lide det. Ja, ikke? Okay guys, succes. Køber den her. See you at the register. Eller til betaling. Euro, ikke? Nu går vi på sådan en mega cute gade. Rigtig rigtig lille. spansk og lugter af ash i hele over det byen. hele. Holy shit, hvor meget. Altså sådan wow, en flot butik. Der skal vi ind, når vi skal have et kostume til i aften, hvor vi skal på stripperklub. Nå, det er noget, jeg ikke har sagt til jer. Det er sygt sagt, det der. Nej, absolut. Og Sprite. Og det der er det også. Bonnie. Så har vi været inde og købe Så har vi godbidder. snacks og noget at drikke. Og der kommer en Holden kommer hjem af. Of course. Den skal vi vise til Astrid, for hun kommer til at elske den her gade. Nu vil vi lige vise vores flotte hoteller. Det her, det er hotel Det er faktisk anbefaling, for det er virkelig low-key cute nok. Det er faktisk sødt. Går man ind her. Ja, skal vi ikke tage elevatoren? Jeg gider ikke gå op ad trapper. Det er alt for hårdt for mig. Elevatoren er lidt funky. Den er altid klar, når man kommer. Så bor vi på nummer 2. Ja. Så bor vi lige hernede. Nu skal vi se, om Astrid sover. Du skal sige. Ja, det er meget stille, og jeg prøver at få min kort op ad lommen. Skal jeg gøre det? Jeg kan ikke få det. Kan du få dit? Ja. Ja, det kan du ikke. Kunne du det? Hej, du er vågen. Godt. Det er godt, du er vågen. Vi har shoppet. Så er der snacks. Første kedelige haul. 2 vand, fordi vi er bange for at drikke vandet i vandhanen. Og nogle lille lommer. Og Alvin har købt en Sprite. Først så har jeg har købt den her bronzer. Og den her blush, fordi den er også fucking top. Og så købte jeg den her formiddag. Så købte jeg en trøje for Zara. Nej, den store Zara. Ja, den var fucking whack. Hvad? Den var virkelig lort. Nej. Men den er Den var virkelig flot. flot. Ja, meget flot, men den var virkelig godt noget. Den var dårligt tøj. Alright, så kan vi gå i seng igen. Ja, godnat. Nu skal vi ud af døren, og jeg giver bloggen videre til Astrid. Ja, så nu er det fandme min tur. Og så skal vi lige se, om vi kan finde en café, tror jeg. Er det ikke planen? Hvad? Klar. What a bag. Hey,
Udenfor hygge lidt på gaden. Outfit of the day. Jeg har min jakke på. Long jacket, fordi så kan jeg lukke den og have tingene i lommer, og så er der nogen, der kan stjæle fra mig. Øhouse og Shocks. Assels. Shocks. Og Sara. Den her trøje, som jeg ikke fra. Jakke fra Carhartt. Taske fra Alvin. U-turn. Adidas. Uniqlo. Armani jeans. Armani. Ja. Den her, den er for True Religion. Endnu under Tommy Hilfiger. Good guys. Go-Yard. Ikke færdig. Hey venner, nu sidder vi på en café. Vi har bestilt 2 cola. Og en kaffe med Og spillet et spil sikkert. Ja, ej, det er faktisk fucking hyggeligt. Og jeg har fået mine produkter. Kan man se dem? Ja. Så jeg er også lidt gladere nu. Nu får du bedre lige med. Ja. Jeg kan allerede mærke det lidt smule, kan jeg mærke. Kan du? Ja. Det er det her spil, og vi fokuserer slet ikke. Men det er lidt underligt, hvad jeg siger. Jeg kan ikke gøre det med en hånd, men du skal sådan hive den her ud. Ja, så røg grisen ud. Okay. Vi har fået nu, efter vores spil, så vi købt noget ramen. Yes, Det ser ramen. mega lækkert ud. Nu skal vi fucking æde. Ej, se hvor lækkert det ser ud. Tastes. Ja. Godt, var det godt? Min tur til tastes. God. Astrid, your turn. Ej, meget lækkert. Så har vi spist. Det har vi, og det smagte fucking godt. She fucking ate it up, and she also ate it up. Yes, sir. And I also ate it up. Nobody asked. Hey vennerne. Jeg har lige været... Jeg har lige været bedre på sådan min beautiful skin. Ej, okay, nu stopper jeg. Okay, vi har lige spist ramen. Og er på vej i seng, og vi går ret tidligt i sengen, tror jeg, i dag, fordi at så er vi fresh tomorrow. Ja, men vi har ikke faktisk sovet i nat, eller jeg har sovet 2 timer, og de har sovet 0 timer, og så har vi sovet lidt på fly. Ja, så har jeg også sovet lidt her på hotellet. Men ikke nok. Ej, hold da op. Wow. Jeg håber ikke, det her kommer på YouTube. Jeg håber ikke, det her kommer på YouTube. Jeg håber ikke, det her kommer på YouTube. Girl, shut the fuck up. Hej. Hey, det er dag 2, eller? Day 2. Eller Vi har på en hentet- måde, day 1, 2. Ja, faste fulde dæk. Ja. Ja. Og vi har lige fået morgenmad. Nå, okay, vi skal unboxe. Ej. Ej. Hvorfor er folk det ulækkert? Ja, det forstår jeg heller ikke. Det her. Det er præcis. Eller nej, det er jo ikke det Men samme. hvorfor får vi ikke alle sammen det samme? Jeg tror bare, det er til deling, det hele. Ja, tror jeg ikke. Let's eat. Okay. Okay guys, vi er på tur igen. Og Astrid har fået købt. Jeg har fået shoppet en masse. Ja, tak. Sådan en kasket. Ja, en kasket. Og en t-shirt. Nej, en langærmstrøje. Og jeg har simpelthen købt 0 og niks. Hvor meget har du købt? Og noget at lægge. Nej, og så skal vi fortælle, ja, et storytime. Nå jo, shit. Skal vi fortælle det nu, eller skal vi vente? Fortæl det nu. Ja. Okay, så vi går ind i den her butik. Den der i den grønne, ja, strippers. Yes. Okay, de drenge, der arbejder, jeg synes selv, at de var rimelig dejlige. Med mig nu. Nej, det skal jeg faktisk ikke sige. Så snakker vi om alt muligt mærkeligt, og om at vi svider i sekundrøv. Ja, så kan man altid sige sådan, sikkert alle dem, der arbejder her, sveder mega meget, der er sådan numsehul og bla Jeg bla siger bla. også højt derinde, fordi jeg troede jo ikke, at der ville være nogen, der kunne mit sprog. Så jeg siger derinde, og de her drenge, de er fucking dejlige. Og så når vi er på vej ud, så er en af de drenge, der arbejder, han siger, god dag. Ja, så må jeg have en god dag. I må have en helt vildt god dag. Eller Det var ikke bare fordi han havde lært dansk, han var også totalt dansk. Men hey, det var sjovt gjort. Ja. Sagt, vi skal hen nu. Genbrugsbutikker. Og skal vi også til der food? Nå jo, et foodmarked, og så skal vi nok også senere til den der kirke der. Men vi skal lige først på hotellet og lægge tingene ting, ikke? Ja. Eller hvad? Ja, jeg skal lige give de her ting, fordi jeg var ikke helt stund. Ja. Vi har lige købt en juice. Jeg har købt kokos og ananas. Hvad har du købt? Æble og hindbær og Astrid har købt. Noget frugt. Okay, vi sidder på en café nu. Vi troede, der var en café, men den har fået en eller anden lime. Smager godt egentlig? Det smager lidt piller. Piller? Og det smager sådan af, som om der er rigtig mange vitaminer i, det smager eftersmagen af. Nå, øl, bum, og vi sidder og nyder mad. Hvad har du bestilt? En eller anden pasta med noget passage eller fisk. Ja, du? Jeg ved det ikke. Også noget pasta, men jeg ved ikke rigtig, hvad det var. Nej, og jeg har bestilt noget nachos. Alright, vi har fået mad. Jeg har fået mine nachos, de ser overdrevet gode ud, dem her. Du har fået dit mad? Ja, tak. Yes, sir. Og du har fået dit der?
Det ser sgu også meget lækkert ud. Det gør det faktisk. Det kan et eller andet. Ja, tak. Hej. Hvad sker der så lys? Fuck, jeg ser klar på nu. Nu. Flag. Hvad skal der nu? Send hjælp. Nå. Jeg går lige ud og viser jer, hvad status er. Fordi at der bliver varmt på telefonen, og nu blokker jeg kameraet. Nå. Eller på hotellet, eller ja. Hey. Ej, double mark. Og nu skal vi til at stå Og så gik jeg nu. Nu skal vi til at stå ud mod kirken. Eller jeg har lige glemt, hvad den hedder. Eller Big Ass Kirke. Ja, det er der er virkelig populær her i Barcelona. That's nice. Jeg lige måtte nødt til at gøre os klar igen, fordi det regnede fucking meget, så jeg blev helt våde i f***en også det. Ja, der var kommet en by, som vi ikke lige havde forventet. Guys, Nu sidder vi i metroen. vi står. Og nu er vi på vej over til den der kirke, som vi stadig ikke kan navn på. Så det er så lidt pinligt faktisk. Kig helt andet. Nå, ja, jeg kigger på mig selv. Ja, prøv at se det her flotte ned. Ej, hvor er det flot. Astrid, hvad synes du om den der flotte blok der? So pretty. Meget flot. Meget flot. Jeg er stadig lidt rød i ansigtet, som I kan se efter den der øl. So pretty. Jeg vil have billeder. Jeg kan godt tage et billede af dig. Nej, vi skal stå der på meget række. Så rigtig glade ud. Vi har fundet et godt sted at stå, hvis I ikke vil stå crowded. Ja. Det er stille jeg lige her. Foran de her mennesker her, foran palmerne, så får man lidt palmerne, men man får også... Ja, det står der også. Skal vi lige tage en thumbnail? Nej, sådan her, bare post. Ej, hvad er de søde. Hey. Vi kommer hjem efter 20.000 skridt. Ej, jeg kan ikke engang stå op mere. Dubai. Det er crazy sagt. Det er pistachekugel. Og hvad har du fået herovre? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke helt, hvad det er, men jeg synes, det er lækkert. Den ser rød ud. Er jeg allerede begyndt? Det er fandme løgn. Bitch, I can't see! Er den her ikke aesthetic? Taste test. Men jeg er også der på toppen, der gør det fucking tørt. Hej, daddy. Hey, tilbage igen. Nej, ikke få mig til at få mig lukket det også. Ja, Alma laver en get ready me. Get ready me til at gå på toilettet. Ja, med mig. Astrid. Wow, værelset ser sådan virkelig gul ud på kamera. Og det kamera får sikkert også til at se pisse gul ud. Nej, den får os til at se fucking hvid, bro. What the fuck is this? What the fuck is this? Du er bare hvid generelt. Hey. Vi har lige været ude at spise noget aftensmad på et virkelig lækkert og billigt sted. Ja. Sygt fedt. Vi kan lige sætte nogle billeder ind her. Lige her. Så har vi selv den samme bar, som var der før. Ja, i går. Ja, i går, som var ret hyggelig, og som ligger ret til på vores hotel. Det var mig, alle får en øl, og Alma får en lille sodavand. Ja, tak. Fordi jeg var for nær til at købe cocktails. Ja, det er fordi, vi lige kom fra et sted, hvor cocktailsene var fucking billige. 5 euro. Ja, nu koster han så 10. Double up. Det er fucking lame. Det er fucking lame. Hvad hjælper du, Sulus? Det er ikke sådan mad. Så har vi sat os på en lille café her. Og drikker noget cola. Noget sodavand. Og så får vi en omelet. Ja, mega lækkert. Mega lækkert med noget kartoffel, og mig og Alma får noget med noget pølse, tror jeg. Det elsker vi jo. Og så... Ej, fuck. Hvad er det? Stop! Hallo, Astrid, nu til at fjerne det. Hvad er det? Det er væk. Fuck, der sidder en kæmpe insekt lige på munden. Nå, vi har tændt, når vi har fået vores mad. Ja, tak. Den er fandme igen. Ja, men den er ikke engang kæmpe. Hvad fuck snakker I om? Det er kæmpe. Kravler bare i hovedet på dig, hvis ikke jeg tager ret for dig. Shit. Skål. Nu har vi fået vores mad. Det ser meget kedeligt ud. Men det smager sgu okay, synes jeg. Hvad synes du? Altså, det smager godt, jeg har bare kvalme, så Ja. jeg er svært ved at spise det, men det ellers er det godt. Ja. Alma, hvad synes du? Det smager noget omelet. Ja, ved du hvad? Det er okay. Ved du hvad, hvis vi ikke bliver mættet der, så må vi gå ind og tage en lille snack der. Jeg ved, hvad jeg har brugt noget frityre, faktisk. Det var frityre? Jamen, Det er ellers frityre. Nej, det er det ikke. Det er på en pande.
Det var det, jeg sagde i morges. Jeg vil godt have sådan noget rigtig fedt med. Jeg vil godt have pizza slice. Jeg er rigtig fed åbenbart. Men det er også okay. Det skal der være plads til. Hvad skal vi nu? Nu skal vi nok ind og finde dessert inde bag mig. Yes, på madmarkedet. Der er nogen, der snakker om noget jordbær med noget chokolade. Ja. Jeg tænker, ja, enten det, eller hvis man kan finde noget helt andet. Måske der er måske også lidt lækkert. Ellers så kan det være, at man snupper en lækker juice måske. Det ved jeg ikke helt, hvad man er til. Eller noget frugt. Men frugten er ikke særlig god lige nu, fordi det er ikke sæson for frugten. Ja. Nu er vi i madmarkedet, og vi skal have noget lækkert frugt, slik, tinges. Jordbær. Okay, okay. Kan vi vide, hvor meget det koster der? Hvis den koster så 7. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Ej, hvor er det sygt gjort. Ej, hvor er det sygt gjort. Den er seriøst tom nedenunder. Ej, altså, du bliver lige nødt til at tjekke, hvor meget du har betalt for det her. Ej, fuck. Kig den. Det ligner en bedussi. Halvdelen af det er dårligt. Okay. Så har vi lavet inde i The Pharmacy. I ved, at vi har talt så meget om lort på den her ferie her. Så vi var inde og købe diarrépiller til de her 2 piger. Ej, vi er ikke diarré. Vi har bare lidt ondt i maven og laver meget lort. Så måske diarré. I laver ubeskriveligt meget lort. Sådan der. Jeg har skidt en gang på den her tur. Jeg tror ikke, man kan tælle på 2 hænder, hvor mange gange de 2 piger har skidt på den her ferie. Okay, for mit vedkommende så er det en ferie. Jeg tænker, hver gang jeg er på ferie, jeg skider så fucking meget. Fordi jeg får mad, jeg ikke plejer at få. Hun er syg. Hun er faktisk syg. Jeg er faktisk syg. Der kommer et fucking godt haul til jer, når vi kommer hjem. Ja, hold da kæft. Og hende der dame, hun skulle virkelig understrege, at det var diarrhea-piller. Keep it low, altså sådan der. Shit, man. Nå, skal vi lave haul? Ja. Først så køber jeg en blæser inde i H&M, fordi at jeg vil gerne have en her til nytårsaften, fordi jeg følte, at det lige gør mit outfit lidt bedre. Så jeg har bare købt en sort, meget basic. Ja, den var flot, faktisk. Den var virkelig Den var god. flot. Okay, jeg har været i Zara. Så har jeg købt, det er mega basic det her. Jeg har købt en hvid t-shirt basic, og så en sorte t-shirt basic. Yes. Og i Zara købte jeg den her jakke. Den er mega fed, den her. Prøv at høre, den er fucking sej, og den sad for den. Og så var vi lige i den butik igen. Meget basic sort t-shirt, så den er bare sådan her. Og så er der det her lille. Meget basic, men også fed. Meget basic og god. Jeg er en basic bitch. Så købte jeg den her. Hey. Hey. Ja. Noget, det er en sæt også. Den er også virkelig fed. Jeg tror bare, jeg tror både, den er fed bare sådan her på. Jeg tror også, det var fedt at have sådan en t-shirt ude på. Sådan der. Pose. Wow, I see. Sådan her. Sådan. Spiser mad 24 timer en dag. Skider 4 timer på det. Hey, vi er ved kyssevæggen nu. Og nu skal vi kysse. Der er virkelig mange mennesker. Se, hvor mange mennesker der er. Jeg skal finde mange mennesker. Selfie! Ej, Man kan ikke tage flere. du fik mange, ikke? Jo, jeg tror, jeg fik nogen. Hvad skal vi nu? Vi trækker en sæd nu, og det sæden bliver det, vi skal. Har du 2 sædler? Spise lort. Nummer 2, okay. Nå nej, det var det, vi fik. Dun, dun, dun. Se, jeg giver altså rigtig penge til ham, manden. Hi, daddy. Der kom lige en dame med til at spille, og endnu tænkte bare, fuck. Ja, Alma gad ikke, hun gad ikke lytte en skid. Ja, vi andre, vi sad sådan rigtig... Ja, vi sad sådan rigtig. Ja. Og nu spiller vi kort igen, Yes. fordi det er fucking hyggeligt. Og vi har lige siddet og nydet solen en lille smule, men det er nu den gået ned. Ja, nu er den væk. Og vi drikker lige en lille sol. Yes, og hygger. Og så tror jeg efter måske noget. Ja, jeg ved det ikke, men vi finder noget, måske en lille snack så, og så finder vi en noget aften. Gud, ja. Så er det low-key sidste dag, for vi skal hjem i morgen, og det er Sidste hele dag. nytårsdag. Nej, nytårsdag. Jo, Det er nytår. Så nu skal vi på café, og så ser vi bare lige, hvad der sker, for vi ved egentlig ikke, Nej, vi om ved ikke ting har helt, hvad planen lukket er. eller sådan. Ja. Men vi ser Det ser vi på på. det. Vi skal på Bamse Café, altså hun er klar, og nu går vi. Zoom. Se,
tredje bedstie sidder herovre. Skal jeg have lækker kaffe og lidt mad og mums. Okay, nu har vi bestilt. Jeg har bestilt en American breakfast med en iced matcha latte. Og hun har bestilt en... En latte og en cinnamon bun. Og Alma har bestilt en limonade, jordbærlimonade og en avocado toast. Hej, hvordan går det? Det går meget godt, ja, det går meget godt. Matcha. Det var din røde drik. Er den god? 1 to 10. 7. 7. 6, 7. Hej, vi. Ja, mine er fucking kedelige. Er den god? God avocado? Det er godt. Ja, Astrid, hun kan ikke lide det, hun har bestilt. Så det er jo bare perfekt. Mange syg. Wow. Så helt det der koncentreret. Vi lugter det så. Nej, nej. Du lugter selv. Jeg lugter ikke. Bro, du kan ikke lugte noget, jeg har 3 dage på. For alt du lugter af lort. For alt det var i bad i går. For alt du ligner lort. For alt det var ikke i bad i det hele, tror jeg. Hej. Guys, vi prøver at finde ud af, hvad vi skal senere. Hvad for en klub og sådan noget. Men det er mega svært, fordi det for det første mega forvirrende og alt muligt pis. Den der står og synger i metroen. Ej, wow. Ej, det er mega flot her. Ej, kig nu ved den store tissemand. Ej, vi er dillermanden. Yay! Vi er tissemanden. Det ligner sådan noget fra Phineas og Ferb, det der. Det der er Phineas og Ferb. Det der hus med Dr. Doffensmirk eller fucking noget. Vi skal til den marked. Det er sådan, det lyder, når mig og Alma skændes. Ja, det er vigtigt at sige. Vi skal faktisk til et loppemarked, tinges til færremarked. Er det et marked? Eller hvad? Marked? Er det et loppemarked? Jeg ved faktisk ikke. Loppemarked hashtag marked. Ja, sådan lidt blandet, tror jeg. Ja. Gammel, grumset, sådan noget. vi kan bruge til skidt. Ej, nu. Jeg tror, det er genbrug. Ja. Men jeg tror, det er lidt sejt smykker. Ja, det er det sikkert. Ej, det ser flot ud. Det er low-key sådan, alt det her, det er bare lort. Ja, det er ikke et sted, vi kan anbefale. Nej, det ser fedt ud. Ja. Så ikke kom. Vi ved ikke, hvad vi skal, for vi er ligesom ikke to til det der marked, der er fucking lort. Så nu sidder vi her. Ja, det er ikke bare lidt lort. Send hjælp. Nå, status er, at vi har gjort os klar, taget vores nytårsoutfit på, og så skal vi gå lige om kvarter 10 minutter. Og så skal vi ud og spise, og... en lækker restaurant, håber vi. Ja, meget lækker, og håber, I har nogle gode cocktails. Ja. Ellers så græder jeg. Og jeg tænker, I skal se vores outfits. Så det har mit outfit til ud at spise, fordi måske er jeg skifter til måske byen. Okay, Astros taske fra genbrug. Trøje fra Zara, bukser og min søster, sko for en eller anden ferie med min mors. Nå, min tur. Mine bukser er fra... De er fra det der. Jeg kan aldrig huske det på. Det er også fucking meget seriøst, altså spurgagtigt, ikke? Og min taske er også fra det mærke. Og min blæser har jeg købt i H&M i går, fordi jeg manglede lige den her. Min trøje, der er sådan noget glimmer på, man kan ikke se det. Den er fra Dines K, og min halskæde, den er fra Shein. Walk of Shame. Og jeg har ikke sko på lige. For mig? Min trøje er taget her, gang. Min bukser er Uniqlo, min sokker er Weekday, og jeg kommer til at tage nogle sko, der er ægte Louboutins. Thank you. Thank you! Yes, sir. Okay, vi kommer udenfor, vi er klar, vi er mega flotte alle sammen, faktisk. Og nu skal vi til metroen derovre, og så skal vi hen til restauranten, og så skal vi spise noget god mad. Noget god mad? Men nu skal vi købe en billet. Skal vi bruge mine kontanter, eller hvad? Ja, sådan, wow. Famous blogger i Danmark. Hvor skal vi have? På det bliver det bedste nytår nogensinde. Ja, i hvert fald blevet sidste år. Hold da kæft, man. Ej, har I hørt storytime? Først så havde vi engang fest. Så finder jeg en fest, så kommer vi til den. Så begynder hans far, altså ham der holder dens far, at være sådan: der er for mange, der skal være nogen, der bliver smidt ud. Gæt hvem der bliver smidt ud. Det bliver vi. Så tager vi med nogle andre piger ned i en kælder til nogle drenge, det var mega der sidder sketchy, hash. Ja. Så går der måske en halv time, så kommer der en dreng hen og siger til ham: hvem er du her med? Så jeg bliver sur, og jeg svarer: han er her med alle pigerne, der er til den her fest. Ja. Og så går han, så kommer han tilbage. Du skal gå. Så siger jeg: fint. Så går vi alle sammen. Ja, de der piger. Og de gik ikke. Alle fake, sammen faktisk. er også selvfølgelig. Ja. Nu er vi ved den her. Den er pisse flot. Og jeg er lidt fuld. Kan jeg godt lige mærke det. Du confirmer det simpelthen. Ja. Ja. Simpelthen. Du er den voksne nu. Hey guys, vi er på restaurant nu. Det er et smagsøst slik. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker på det. Ja, skål. Godt nytår alle sammen. Nu har vi fået vores laks burrata salat. Det her var mørten af. Ej, det er faktisk sindssygt det der. Det er lækkert. Men ja, altså
Man kan ikke skære den, fordi den er så mør. Er den god? Smag. Ej, jeg er i chok. Den er jo sindssyg. Oh my god. Nå, men vi har lige bestilt 2 retter mere, fordi det var lidt nogle små retter. Så vi har lige bestilt 2 mere til deling. Noget tun og noget avocado ting. I don't know, I får det at se. Her er det der tun. Fucking lækkert. Og så er det det her. Noget avocado, og så det er også en eller anden fisk. Måske var det faktisk laks. Det ligner low-key laks, gør det ikke? Men alt det er bare fucking godt. Jeg tror aldrig, jeg har fået så god mad før i hele mit liv, faktisk. Skål. Hvad siger Astrid til maden? Some good shit. Det er, Barcelona, så tager jeg det igen. ja. Det er måske lidt pricey, men det er fucking godt. Stor anbefaling for min vedkommende, at det er kendt, hvad jeg anbefaler. Ja, Og det er lidt dyrt, men jeg føler i forhold til, hvad man får, så er det altså fair, synes jeg faktisk. ja. Så skal vi ned til vandet lige om lidt. Og så 00 er det selvfølgelig fyrværkeri, og så skal vi i byen. Okay venner, status er, vi står og venter på, der kommer fyrværkeri. Håber vi. Hvis der gør. Så står vi ved en klub, og der er en klub, der har en kø på måske 300 meter. Det er faktisk sygt. Gør vi skulle derind, fordi vi overvejede nemlig at købe billetter, men de var fucking dyre. Så vi var sådan her, det er ikke engang at have dem. Ja tak! Godt nytår! Opdatering! Vi er på klubben, og vi sidder lige udenfor. Prøv lige at se. Klubben bag os, en strand foran os, en palme. Okay, vi er tilbage. Den 1. januar. I går var vi ude på en klub. Det her. Crazy klub, og den var godt nok stor. Det var virkelig stort. Shit, mand. Vi tog en taxa hjem faktisk også. Så vi pakkede, spiste noget morgenmad. Nu er vi her. Brændte nogle timer af, inden vi skal til lufthavnen. Hey vloggen. Vi har lige spillet grisespil og får en lækker cola. Og vi prøver at lukke bare sådan... Hele tiden. Ja. Skal vi lave storytime med, hvad der skete i går med Ibiza-billetter? Nå, Det kan man gøre. Og det, der skete i går, det var, at vi kommer hen til den der klub, og så er vi lige blevet tjekket ID og vores tasker og alt sådan noget. Og så ham, der skal scanne vores billetter, for vi har købt dem på deres hjemmeside, så kan de ikke scannes, og vi tænker bare, fuck. Og så zoomer han ind, lille, bitte skrift op i hjørnet, og så står der klubbens navn, og så står der Ibiza. Og vi er altså i Barcelona. Og jeg tænkte bare, nej. For det er 500 kroner per person, ikke? Og jeg tænkte bare, nej. Nu lad os ikke komme ind. Og så gudede manden søs. Fuck en løvebror. Så er han sådan, okay guys, kom. Lad os bare komme ind. Selvom vores billetter var til et helt andet sted. Det var eddermame heldigt, at vi kom ind. Fordi ellers havde vi lige spildt sådan 1500 kroner til sammen. Nu skal vi hjem i bussen. Jeg købte en billet. Alt er godt.